Og godmorgen venner, og velkommen til dagens webinar om Copenhagen Sprint og lanceringen af City Dressing Toolkit. Vi skal tale om Copenhagen Sprint, og hvad er det? Det er et cykelløb, men det er også så meget mere. Det er et professionelt World Tour cykelløb. Det er et politisk topmøde. Det er en folkefest med en cykelfestival, med folkecykelløb og en lang række arrangementer ude lokalt langs med ruten. Så det er en ny event, en cykelevent, der skal skabe store og små oplevelser på Sjælland og i hele hovedstadsområdet. Bag løbet der står en ret stærk, må man sige, partnerkreds. Vi har Københavns Kommune, vi har Roskilde Kommune, vi har Danmarks Cykelunion, vi har Sport Event Danmark. Så har vi staten, der også har investeret i det her. Vi har Erhvervsministeriet og Kulturministeriet, og så har vi Wonderful Copenhagen, der er med, hovedstadens turismeselskab. Så en bred kreds af partnere, der investerer i det her og kan se musikken i at lave et nyt tilbagevendende cykelløb i Danmark. Så det er formålet med dagens webinar. Hvordan kan vi alle bidrage til den nye cykelfest, den nye folkefest, og hvordan kan vi også få lidt ud af det, få noget værdi ud af det, uanset om man er virksomhed, om man er kommune, kulturinstitution eller om man er borger. Tobias? Ja. Du er direktør for Copenhagen Sprint. Ja. Kan du helt kort fortælle os, hvordan løber ruten? Den er jo blevet offentliggjort, men det er måske ikke alle, der har været i pressen eller været inde på Copenhagen Sprints hjemmeside, selvom det er et godt sted at bruge sin tid og orientere sig der. Der kan man nemlig orientere sig om rigtig mange ting, men man kan sige, i torsdags præsenterede vi ruten, den endelige rute for Copenhagen Sprint, og det er sådan, at vi starter i Roskilde, vi starter nede ved Vikingeskibsmuseet. Så kører rytterne nordpå, de kører via Egedal op til Frederikssund. Herrerne kommer også til lige at køre over de 2 broer ud mod Jægerspris. Så kører de ellers østpå over til nordøst til Hillerød. Og igen slår herrerne et lille smut ud mod Humlebæk i Fredensborg Kommune. Kommer tilbage til Hillerød. Og så kører de ellers sydpå via Allerød og Furesø til Ballerup og til Rødovre og til Frederiksberg og kommer så ind og rammer København. Og inde i København kører vi sådan en, vil jeg kalde det, ret spektakulær rundstrækning, som bliver kørt i henholdsvis 3 og 5 gange for kvinderne og herrerne. Det er jo altså forhåbentlig den vilde jagt rundt i Københavns gader, og så efter de har taget de her ture rundt på rundstrækningen, så ender vi så med mål på Sølvgade ud foran Statens Museum for Kunst. Det glæder vi os til. Og det kan vi også se på skærmen her. Der er både løb for mænd og for kvinder. Ja. Løbene køres den 21. juni og den 22. juni. Strækningerne kan vi også se er ikke det samme. Hvilke hensyn tager man, når man laver sådan en rute her? Så jeg tænker, det har måske ikke så meget med vores webinar at gøre, det er rent og skær privat interesse. Sidder du og tænker, vi skal gennem en specifik kommune, det her er vigtigt, vi skal se det her varetegn? Der er mange hensyn at tage. Man kan sige, den der står allerøverst foran både kommunehensyn og det ene andet, det er rytternes sikkerhed. Så når den er i top, kan man sige, så kan vi derfra begynde at planlægge, hvordan skal ruten i øvrigt bevæge sig. Men det handler meget om, at vi kunne jo godt gøre et cykelløb spændende, endnu mere spændende, end det her kan blive, ved at gøre det farligt. Det ser man jo andre steder, kan man sige, med både brosten og så videre, som kan gøre et cykelløb farligt. Det har ikke været hensigten her. Hensigten her er at gøre det så sikkert som muligt, men stadigvæk, hvor vi får besøgt, de smukke ting, vi kan se i Nordsjælland, og slutter med, den her flotte rundstrækning inde i København. Tine, velkommen til. Tak. Du har arbejdet længe med det her. Du sidder i det, der hedder Copenhagen Mega Event. Det blev etableret i 2023, samtidig med at Københavns Kommune lancerede sin første Mega Event-strategi. Og det har blandt andet banet vejen til, at Københavns Kommune kunne investere i Copenhagen Sprint. Hvor meget glæder du dig egentlig til løbet? Jeg glæder mig ufattelig meget. Det føles som om, vi har arbejdet med det her lige efter Tour de France sluttede. Ønsket om at opleve det samme i vores by, få den samme glæde, den samme stolthed. Og så passer cykelevents bare helt fantastisk godt til byen. De er gratis tilgængelige, de brander byen, og alle kan være med. Og vores ambition er også at sikre, at der er så mange øvrige
kulturelle arrangementer, sådan så selv hvis du ikke er kæmpe cykelfan, så vil du stadig have forhåbentlig oplevelsen af at kunne prøve en masse sjove ting i din by, og kunne føle, at det var en fantastisk midsommer weekend, som du havde i København, og hvor du blev stolt af din by og lærte nogle nye mennesker at kende og prøvede nogle nye ting. Og hvor kommer ideen fra, og hvor kommer sulten fra på at lave så stort et arrangement og foretage den satsning, som det jo trods alt er, at starte et helt nyt cykelløb op med ret store internationale ambitioner? Jamen altså efter succesen med Tour de France, så tror jeg, at der i mange steder i landet var en sult på at sikre, at vi kunne få nye store events. Der var også et ønske om at sikre, at vi kunne få en tilbagevendende begivenhed. Fordi det der var med Tour de France, det var, nu gjorde vi det alle sammen så godt. Så jeg tror rigtig mange sad med følelsen, ikke mindst den daværende overmester Sofie, følelsen af, skal vi ikke gøre det her igen? Hvorfor kan vi ikke få det næste år? Så der var et stærkt ønske lige efter om at sige, jamen, hvad er det så for en type events? Og vi kunne have arbejdet hårdt på at tiltrække endnu en enkeltstående begivenhed, men netop som du også sagde, man kunne også i stedet for at tænke i, jamen, kan vi investere i at få en begivenhed, som vi selv skaber i Danmark, og som vi så kan få til at komme igen og igen, og som forhåbentlig med tiden kan blive en moderne klassiker. Så det var rigtig meget et ønske om, at sammen med en bred partnerkreds simpelthen se, om vi kunne skabe det her. Nu er det jo i gang. Nu er det i gang. Tobias, du har fået ansvaret. Du skal levere på høj klinge, eller stor klinge, eller hvad siger man i cykelsprog? Stor klinge. Tak. Ja. Det var pinligt. Så det skal jeg ned næste gang. Kan du fortælle, hvor stort er det egentlig, og altså Copenhagen Sprints World Tour for en total novice som mig? Hvor er vi henne? Jamen, vi er meget højt op på skalaen. Altså World Tour er den højeste klassificering af et cykelløb. Og det er historisk, som Tine også lige siger, altså det er historisk, at København og Danmark får et World Tour løb, som er vores eget, for både herrer og kvinder. Det er simpelthen ikke sket før. Det er heller ikke sket, så vidt jeg ved, at man ligesom går fra 0 til 100. Altså vi går fra at have 0 cykelløb til pludselig at skulle levere et World Tour cykelløb. Det er som regel noget, hvor man som cykelløb eller som arrangør over tid ligesom opgraderer sig selv og ender måske en dag med at blive et World Tour løb. Så det er historisk, og det er kæmpestort. Altså det er de største ryttere. Det er klart, det er jo en sprint, det siger sig selv også som navnet, at det bliver en særlig type rytter. Det er ikke nødvendigvis dem, vi kender fra Tour de France alle sammen. I hvert fald ikke dem, der kører op i højderne og vinder det samlede. Men det er de sprinter, vi ser i Tour de France. Det er de samme, der kommer her. Så på den måde synes vi jo også, at vi på kalenderen ligger rigtig fint 2 uger før Tour de France. Der kan de store sprinter komme forbi herrenes Tour de France, skal jeg skynde mig at sige, og pusse formen af, inden de skal til Frankrig og slås om, den grønne pointtrøje dernede. Er det nemt at få en licens hos UCI, når man går dernede? Kommer man og siger, at vi har lige slået streger her på en rute? Nej, det vil være forkert at sige, at det er nemt. Men jeg tror, at jeg vil så samtidig sige, at i og med, at nu skal jeg passe på, at jeg ikke glemmer nogen, men at blandt andet København og de øvrige kommuner, der var involveret i Grand Départ i 2022, men ikke mindst det danske publikum, var så sindssygt, vil han nærmest sige, dygtige til at skabe en folkefest under Tour de France. Så vil jeg ikke sige, at det bliver nemt at få et World Tour løb, men det er en kæmpe hestesko i forhold til den dialog, man skal have med det internationale cykelforbund, UCI. At man ligesom kan kigge tilbage på det og sige, prøv en gang at se, hvad det er for et publikum, der lige nu ikke har et World Tour cykelløb. Så lad os da være med til at sikre det til København og til Danmark. Men man kan sige, det er jo bare i sidste ende, så er det ikke bare så lige til. Altså det er ikke bare at komme og sige, det handler om, at vi er dygtige til at organisere, det handler om, at vi har en god eventkultur for ikke bare cykelløb, men for alt muligt andet. Vi har jo også der har været fodbold og alle mulige andre store arrangementer. Det kan Tine tale mere om end jeg. Det er det, der har været med til at kvalificere til, at vi kan få lov til at have et World Tour cykelløb. Men en del af grunden til, at de har fået den her licens, er jo så blandt andet også, som du siger, publikum, den begejstring, der blev skabt derude. Og det er også noget af det, som vi skal tale om i dag, og hvorfor det er så vigtigt, at vi får aktiveret den her toolkit, og vi får aktiveret virksomheder og kulturinstitutioner og kommuner og borgere ikke mindst derude. UCI spurgte simpelthen helt eksplicit til, hvordan havde I fået pyntet byen sådan op? Altså, vi blev inviteret ned til Schweiz for at lave det helt indledende pitch, og der var et af spørgsmålene, der gik simpelthen på, hvordan lykkedes I med at få det ud i hele byen? Så det er helt oprigtigt
baggrunden for, at vi overhovedet blev inviteret ind i at få en chance for at få den her licens. Det var, at de havde set alle de tossede borgere og virksomheder og foreninger og institutioner, der bare støttede op om et fransk løb i en grad, som jeg tror selv på dommer at sige, han næsten ikke havde set nogen steder før. Skønt. Så jeg plejede at sige, at Yorkshire og os, vi var ligesom lå i dem, der havde været mest sindssyge i vores vidunderlige tilgang til at skabe en kæmpe, kæmpe folkefest. Fantastisk. Tak til Danmark. Jeg stod også selv derude i Roskilde med flag. Så det er danskerne, der har fået den licens. Det er altså ikke os andre. Tine, hvad er Copenhagen Sprints ud over et cykelløb? Hvad kan man, jeg sagde jo det er jo et folkefest, men der er også et folkecykelløb og cykelfestival. Og hvad er det? Og hvad Jamen altså det er igen, bruger vi rigtig meget det, vi lærte under turen, og den måde, vi synes, at danskerne tog imod det værtskab på. Så vi gentager igen ved at tænke, jamen det er et cykelløb, men det er også meget mere end et cykelløb, så det er netop, det vil være en festival, hvor vi har en masse forskellige, meget, meget stærke kulturpartnere og alle mulige andre partnere, som laver noget indhold, som vi ikke er ude med endnu, men det bliver rigtig, rigtig store og spændende aktører, som vil bidrage til den festival. Og den ligger i Østre Anlæg, så bag Statens Museum for Kunst og foran Statens Museum for Kunst. Så vil der være et folkecykelløb. Det tror jeg også allerede, at vores overborgmester har været ude at love, at han også cykler i jeans og ikke lykra, synes jeg har hørt ham. Og det er jo lige præcis det, der er meningen. Det er et folkecykelløb, man skal cykle på sine egne præmisser, men hvor det er den præcis samme rute, så det er det samme mål og samme start. Og så skal man ud og opleve sin by, når den på de gader er lukket for trafik, og hvor du kan få en fornøjelse af at prøve på din egen måde og føle, at det er cyklen, der styrer den dag. Så jeg kan deltage med min grønne herrecykel med lille cykelkur og foran. dine børn kan deltage på en løbecykel, så fremt, hvis de vil det lige frem. Man må også godt komme i sit lykra og sin cykel, men man skal ikke køre lynhurtigt. Man skal ikke forsøge at slå tiden fra eliterytterne. Det er meningen, at det er et folkecykelløb, men det skal være et folkecykelløb for alle. Så det skal også være sjovt for dem, der gerne vil køre lidt hurtigere end de andre, men det skal først og fremmest være for alle. Tobias, ved vi allerede, hvem der deltager? Jeg har jo stor indsigt i cykel. Løbsverden, Bjarne Riis, Brian Holm og alle. Kommer de? Kommer der andre af de store? Jeg tror i hvert fald, at Brian Holm kommer og ser på. Stærkt. Men det er jo sådan, at vi ved sådan set godt, hvilke hold, der har meldt sig på. Vi har ikke offentliggjort dem alle sammen endnu, men vi ved, hvilke hold der kommer. Vi ved ikke, hvilke rytter de kommer med, fordi det kan de sådan set ændre op til 72 timer før start. Det vi så kan se, det er, at der jo blandt andet er både Mads Pedersen og Tobias Lund, som har været ude og melde, at de ønsker at køre løbet. Så det glæder vi os over. Vi kan også se en række internationale stjerner, som også har meldt ud, at de kommer. Så vi er ikke i tvivl om, at det her det bliver en vanvittig sprinterdys, både på herre- og kvindesiden, og det bliver nogle vilde ryttere, vi får besøg af. Men vi kan bare ikke lige nu sætte 2 streger under, hvem det er, fordi der er cykelverdenen altså sådan, at man må op til 72 timer før vælge anderledes. Men det er fint. Det højner spændingsniveauet. Præcis. Så er der mere, så er vi klar. at glæde sig til. Hvem håber I sidder, der er vi en kommune, og så har vi en direktør for løbet, der også har nogle kommercielle interesser i det her. Hvem håber I så det her toolkit til sig? Jeg vil sige flest muligt. Altså, det er fantastisk at på den måde deltage i festen, og det gælder, som du også var inde på, det gælder jo både private og erhvervslivet og organisationer af forskellige art. Altså, hvis vi bare kan komme bare nogenlunde i nærheden af det, som der var under Grand Depart, hvor at det var meget tydeligt, at Tour de France var på besøg, så vil vi jo gerne have, at det her toolkit det er med til, at man ikke er i tvivl som borger om, at holde op, hvad er nu det for noget, der er cykelløb i byen. Og så, som Tine også var inde på, så er det jo flere år i træk, det her det kommer til at finde sted, så det her er år 1, så det er derfor, vi måske lige skubber lidt ekstra på, for at få det i gang. De næste par år skulle det gerne komme lidt mere af sig selv, at folk har glædet sig til, at det kommer.
Jamen helt enig, og jeg tror, at netop det vigtigste her også, at også med den brede offentlige partnerkreds, der er bag løbet, så er det et ønske om, at det bliver brugt rigtig bredt. Ja. Så det er virksomheder, det er organisationer, det er institutioner, det er foreninger, og jeg synes, vi vil ligesom sidst virkelig gøre alt, hvad vi kan for, at det bliver så let tilgængeligt som overhovedet muligt at blive en del af den her folkefest, og at man kan gøre det på sine egne præmisser, uden at overtræde selvfølgelig nogle retningslinjer, der vil være, men man skal også have lov til at gøre det på den måde, der passer til ens. Det vil være forskelligt, om man er en café, der måske har lyst til at lave et lille arrangement, eller om man er en cykelhandler, eller om man er en stor kulturinstitution. Og selvfølgelig kan vi ikke være ude en til en, det vil vi ønske, vi kunne, og individuelt hjælpe alle, men vi vil virkelig gøre vores bedste for at sikre, at vi kan skræddersy et toolkit og en indsats på en måde, sådan så at alle tænker, det var faktisk rigtig nemt at være med, og det fik vi rigtig meget ud af at være. Og så vil jeg bare lige tilføje, at man kommer i hvert fald heller ikke til at stå alene, fordi blandt andet Københavns Kommune kommer til at køre en kæmpe kampagne, som man ligesom bliver en del af ved at deltage med det her toolkit. Så det er ikke sådan, at man bare står alene over i hjørnet og vifter med et flag over hovedet. Nej. Man deltager faktisk og bliver en del af en kæmpe bølge. Vi har den indsats, vi gør fra byens side for at udsmykke byen. Der tænker vi jo rigtig meget også i nogle ting, som vi kan genbruge de kommende år, og et koncept, som man ligesom bliver let tilgængeligt og genkendeligt for borgerne. Og så er det jo meningen, at toolkittet her og den måde, som virksomheder og organisationer, de chipper ligesom ind i en større helhed, sådan så at de kan se, at de bliver en brik i det samlede puslespil. Tak, venner. Og fantastisk overgang til næste punkt. Nu skal vi høre om det rent faktisk handler om. Toolkittet. Så vi skal videre i programmet. Så velkommen til Nikolaj Knob. Nikolaj, han er kreativ leder og ansvarlig for udviklingen af det City Dress Toolkit. Og det vil han nu præsentere. Velkommen til, Nikolaj. Tak. Jeg vil starte med at forklare, hvad et City Dressing Toolkit er. Navnet siger det egentlig selv. Det er en værktøjskasse, som man ved brug af den kan pynte byen op. Og det er faktisk så enkelt. Det kommer til at virke i supplement til det, som både vi i Københavns Kommune, Roskilde Kommune og alle gennemkørselskommunerne forhåbentlig pynter op til løbets afvikling. Og blandt andet i Københavns Kommune kommer vi til at bruge ret mange ressourcer på at pynte byen op og informere om trafikinfo og sørge for, at folk kommer til at stå de rigtige steder, hvor det er interessant at se løbet. Som Tine sagde, så havde vi rigtig stor succes i hele Danmark med at pynte op til Grand Depart i 22. Og med inspiration i det, blandt andet det toolkit, vi lavede til det løb og den begivenhed, så har vi egentlig bare gjort det igen. Og lavet et toolkit, som alle kan benytte. Toolkittet kan, som Lasse sagde, benyttes af butikker, foreninger, caféer, restauranter og borgere. Så det er frit tilgængeligt for alle. Her er der nogle eksempler på, hvor effektivt det var under turen, hvor til højre formentlig DSB har hentet en trykfil og lavet en plakat og sat op foran en af deres togstationer. Og til venstre, hvor så vidt jeg kan regne ud, faktisk Københavns Kommune har hentet vores egen filer og lavet et stort banner på et stillads. Et toolkit er konkret en samling af nogle trykklare filer, man kan hente, og så kan man producere dem, eller få dem produceret, hvis man selv kan det. Man kan også købe færdigproducerede materialer og produkter i webshoppen. Det skal vi nok komme ind på lidt senere. Man kan bruge det, som man vil, så længe man ikke ændrer i indholdet og budskaberne. Det vil sige, den eneste regel er ligesom, at hvis man ikke tilføjer eller ændrer, for eksempel skriver kommercielle budskaber på, så kan man sætte det, hvor man vil. Vi testede det i sidste uge på en cykelbutik langs ruten, og vi nåede også at skyde en lille film,
hvor indehaveren forklarer lidt om, hvad han mener om toolkittet. Jeg synes, det er super flot. De grønne farver og blå farver minder mig rigtig meget om forår, og det minder mig om en hel masse cyklister på cykelstien. Jeg tror helt klart, at der er mange kunder, der vil spørge ind til at sige, hvad er det her for noget? Hvorfor har I pyntet op? De kender måske ikke Copenhagen Sprint, så det kan være, at det giver et godt samtaleemne. Jeg tror, det har den betydning for vores butik, at vi får et bredere kendskab blandt lokalbefolkningen, og jeg håber lidt, at det også giver et billede af, at vi er en seriøs cykelbutik og et sted, hvor folk har lyst til at gå ind og handle. Jeg synes, de her toolpakker, I arrangeret, er jo bare genialt, og det giver jo virkelig den her stemning, som vi skal have frem, så vi kan fejre Copenhagen Sprint. Jeg bliver helt klart nødt til at komme ud på gaden og se det. Det er også, når man er så meget en del af det selv, ikke? Så det er absolut noteret. Og som I så her, så her så I nogle af produkterne, og nu vil jeg gennemgå dem enkeltvis. Her kan I se den samlede liste. Og her er det første produkt. Ingen fest uden flag. Der bliver selvfølgelig mulighed for at producere eller købe flag, så man kan stå langs ruten og forhåbentlig skabe lidt af den her stemning, der var under Grand Depart i 22. Vi kommer også til i forbindelse med vores city dressing til at producere en masse flag, så der bliver rigtig mange flag derude. En central del af toolkittet, det er de her plakater, hvor man med forskellige motiver kan kommunikere det, man gerne vil om løbet. Der er nogen, som bare pynter op i løbets identitetsfarver, så er der nogen, der udtrykker, hvornår det er, og så er der nogen, som opmuntrer til at hæppe på det. Og det er lavet på den måde, at man med de forskellige motiver enten kan bruge dem enkeltvis, men man kan også stykke dem sammen til de kombinationer, man vil, og for eksempel i sin butik opnå det udtryk, man gerne vil. Som man ser her, så er der egentlig ikke rigtig nogen grænser for hvor meget det kan tåle at blive blæst op, og vi håber at virkelig, at de her plakater vil blive brugt i stor stil. Det er en anden kombination på det, der hedder vinduesklæb. Det er de samme motiver, men selvfølgelig på nogle andre produkter, som er super nemme og gode at sætte op på vinduer og butiksruder. Og her kan man også sammensætte det med de kombinationer, man har lyst til, og hvad som passer til sin butik. For eksempel her, hvor man bare har et klæb på døren. Det er man også meget, meget velkommen til. Næste produkt er postkort. Postkortet er faktisk det eneste produkt, hvor ruten er med. Og på det kan man for eksempel gå rundt, når man går rundt i København eller ude i Nordsjælland og ser ruten, finde ud af, hvor den er. Ingen fest uden stickers. Vi kender alle sammen det her med at putte stickers på sin ladcykel eller på sin computer. Og det bliver der selvfølgelig også mulighed for med Copenhagen Sprint. Igen, man kan enten selv downloade filerne og producere stickers, hvis man har mulighed for det. Man kan også købe dem færdige i webshoppen i det omfang, man har brug for. En anden god mulighed for at vise, at løbet finder sted, for eksempel for hoteller i lobbyen, det er de her roll-ups, som igen med forskellige motiver muliggør det, at man kan kommunikere forskellige budskaber, hvad der passer i ens sammenhæng. Og man kan som med plakaterne bruge dem enkeltvis, man kan bruge dem i kombinationer, hvad man nu finder passende, med 1, 2 eller 3 roll-ups. Sidst men ikke mindst, så har vi vimpler, og som Tine igen nævnte, så var der stor succes med de her vimpler under Grand Depart i København, og vi har med inspiration i de vimpler, vi hængte op til løbet dengang, produceret et lidt mindre kit, som størrelsesmæssigt gør det bedre at hænge op i butikker og caféer. Og det har vi ret store forventninger til, at man vil gøre. Om ikke andet, hvis man har mulighed for at producere det, så køber de her vimpler i webshoppen. Og hvordan får man så alle de her elementer? Det gør man, som jeg sagde, det er trykklare filer, som
enten kan downloades på hjemmesiden, eller bestilles færdige produkter, også på hjemmesiden. Og det var vel egentlig præsentationen af toolkittet. Det er vanvittigt enkelt at bruge. Alle kan hente filerne, eller bestille produkterne i webshoppen. Så for os er det egentlig bare at komme i gang, og vi håber, at de bliver brugt og hentet og købt i stor omfang og brugt langs ruten. Kort spørgsmål fra Anna. Må jeg selv vælge, hvilke elementer jeg trykker, eller skal jeg trykke alle design i toolkittet? Anna, vi håber selvfølgelig, at du vil trykke dem alle sammen, men nej, selvfølgelig må du vælge, hvad du vil. Og ruten, toolkittet er også lavet til at facilitere de muligheder, man har. Det er ikke alle, der har en hotellobby og har brug for en roll-up. Der passer det bedre med et stikker på en ladcykel. Så det er helt op til den enkelte at hente de produkter, man gerne vil benytte sig af. Tak. Så er der spørgsmål fra Line. Kan jeg bruge materialerne igen til næste år, eller kommer der nye materialer? Det er jo bæredygtighed, vi taler om. Ja. Måske. Det er meget velkommen til at bruge dem. Man kan sige, der er nogle få af dem, hvor datoen indgår, som formentlig ikke bliver den samme næste år, men ellers så kan det hele genbruges, og vi har faktisk tænkt det her ind i designet af toolkittet, så der bliver minimalt spild på ressourcer. Og så et spørgsmål, det er fra mig selv, og det kan være til hele panelet. Hvad kan jeg som borger gøre for at bidrage til den her fest? Jeg kommer til at deltage i folkecykelløbet på min herrecykel. Jeg kommer til at stå derude. Er der nogle andre ting, jeg kan gøre? Kan jeg slå et lille bord op og servere limonade nede på Haraldsborgvej 35 i Roskilde, hvor jeg bor, når folk kommer cyklerne forbi, hvis I vælger at lægge ruten den vej? Det var en opfordring. Det kan du, og det bør du gøre, tænker jeg. Jo flere, der hiver fat i deres naboer, jo flere, der hiver fat i de andre forældre i fodboldklubben, har lyst til at lave deres eget lille arrangement. I Københavns Kommune, der laver vi 2 sådan, hvad vi kalder officielle heppezoner. Den ene på Nørrebros runddel, og den anden på Sankt Hans Torv. Også for rigtigt at hylde, at en rigtig stor del af cykelløbet i København foregår på Nørrebro. Men derudover så håber vi jo, at der bliver et tons af uofficielle heppezoner, hvor det netop bare er folk, der har slået et klapbord op og har sat sig ned og skal nyde cykelløbet, få en god plads og så bare hygge. Og det synes jeg, at man så rigtig fint under Tour de France, at man både kunne gøre det på bymåden, altså hvor man sad på sin lille stol på trianglen og ventede i timevis, og man kunne gøre det ude i det danske land, hvor at folk sad langs landevejene og havde lige trukket et lille telt op, så endda nogen, men ellers lige et par stole og et bord. Så det er det, vi håber, der vil skabe den stemning, både langs hele ruten og i København. Og vi vil understøtte det, og man kan netop bruge nogle af de her officielle ting, og ellers er det jo også bare ud med Dannebrog, det plejer vi at være gode til, og bare have støtte op på den måde, man nu plejer at støtte op, når der er store sportsbegivenheder i Danmark. Fantastisk. Jeg kommer til at printe og lave en uofficiel heppezone på Haraldsborgvej. Det skal du bare gøre. Og jo mere du laver gejl, jo mere er der jo chance for, at du kommer på helikopterbilledet. Så det er jo altid en motivation, ikke? Altså, hvis du laver rigtig meget sjov og ballade, så kan det jo også være, at man kommer i fjernsynet. Jeg har et hus med fladt tag. Men altså, det bliver godt. Man kan sige, at vi har egentlig udviklet hele brandet til, at det var nemt at forstå med nogle farver, som faktisk er ret nemme at forstå. En klar grøn og en klar blå, dem behøver man ikke farvekoder for at benytte sig af. Og vi håber jo også, at man vil lave sine egne flag og male sig grøn og blå i hovedet med ansigtsmaling. Og på den måde skabe den her stemning, som cykelløb historisk har, at tilskuerne bidrager med det, de vil. Og fantastisk, du siger med egne flag, der bliver spurgt her fra Katja. Jeg synes, du nævnte, at man kunne skrive sin egen tekst på noget af materialet, på f.eks. en plakat. Er det rigtigt? Så har jeg talt forkert, fordi det er det eneste, man ikke må. Man må ikke tilføre budskaber på det her, fordi så begynder vi at blande det med nogle af de kommercielle interesser, der er i løbet. Så vi har valgt at lave det her toolkit, som fik færdige produkter, hvor du ikke har mulighed for at ændre det. Okay. Det må du ikke, Katja. Finger du ikke. Man kan jo skrive på roden ved siden af plakat. Nej, nu skal jeg. Der er en dynamik i panelet, der siger vi os. Pernille, et mere teknisk spørgsmål. Kan man få en InDesign package, som man kan lave formater, som ikke er en del af pakken? Vi har for eksempel nogle digitale skærme, digitale elementer på web, app og SoMe,
hvor vi også gerne vil dele budskabet. Det er jo det glade budskab, de gerne vil sprede. Ja, nej, det kan du ikke. Du kan få de her trykklare pdf'er, som ligger i toolkittet, og toolkittet er udelukkende til fysiske produkter. Det må ikke benyttes på digitale platforme, som for eksempel sociale medier. Okay. Lea spørger, om man må benytte toolkittet i forbindelse med andre åbne events, som taler ind i cykelløbet. Det vil jeg da sige ja til. Det er jo opvarmning, vil jeg kalde det. Alt hvad der... Førfest. Præcis. Jamen Lea, gå amok derude. Simon spørger, vil der også blive arrangeret en fest på Rådhuspladsen? En fest på Rådhuspladsen. Der vil blive arrangeret en expo-zone. Vi er i hvert fald i gang med at planlægge en expo, som er sådan et, kan man sige, lidt mere cykelnørdet publikum, der kan komme og sparke dæk på nogle rigtig dyre cykler. Og ja, alt hvad der nu findes af gear gadgets, vil den her expo handle om. Men i og med, hvis I kan huske præsentationen af ruten, at vi har det her U-sving på H.C. Andersens Boulevard, så er det et oplagt sted at samle sig. Fordi der vil være masser af mulighed for at se rytterne, både køre den ene og den anden vej. Så ja, vi forventer helt klart en fest på Rådhuspladsen. Den bliver bare ikke lige så, kan man kalde det, designet, som den vil være ude på Nørrebro, hvor vi i højere grad kan lave side-events. Her der vil det være, at side-eventen er det her expo, forhåbentlig, og så ellers, at vi rent geografisk har et super sted at stå. Jeg tror også, man kan sige, at vi er slet ikke i tvivl om, at der vil blive en fest på Rådhuspladsen. Så det har været rigtig vigtigt for os at sprede festen ud i byen. Og derfor har vi lavet nogle indsatser omkring Nørrebros Runddel og Sankt Hans Torv, for netop at vise, at rigtig meget af ruten er på Nørrebro, og at alt ikke behøver at finde sted i Indre By. Så jeg tænker, der helt naturligt bliver en fest på Rådhuspladsen, men det bliver der også rigtig mange andre steder i byen forhåbentlig. Og man kan jo også sige, at vi håber jo også, at man kan sige, hvis der skal være en fest, der skal der være nogle folk, så vi håber på ruten hele vejen rundt i Sjælland, at der er så mange som muligt, som Tine sagde, lave deres egne fester langs ruten. Så fest skal der nok blive, hvis folk kommer og laver det. Og bare for, jeg må gerne bruge det kommercielt, hvis jeg laver et arrangement i min virksomhed, hvor det kan være, at jeg har en restaurant eller en bar eller lignende, og vil gerne vil vise cykelløb. Der må jeg gerne printe materialet og hænge det op. Absolut. Ja. Man kan jo sige, cykelfilmen med cykelhandleren, som vi viste før, er et godt eksempel på, at det var jo ikke sådan, at vi forbød ham at sælge cykler, mens det var oppe. Tværtimod, vil jeg sige. Så man kan sagtens bruge det i den kommercielle sammenhæng, man nu har som virke. Ja. Pernille tager ikke nej for nej. Øv med det digitale, men er der regler for, hvad man må nævne i forbindelse med reklame, man selv laver? Hvis du mener, om man må bruge navnet, så må man jo selvfølgelig gerne det. Man må jo sagtens på sin kanal skrive, at Copenhagen Sprint kommer igennem byen eller slutter foran min café på en del af rundstrækningen i København. Så der er man jo velkommen til at skrive, hvornår det er, hvad det hedder og så videre, og hvem der deltager. Jeg tror, det man afsøger her er jo, hvad er sådan de kommercielle muligheder for at bruge det her? Man må selvfølgelig ikke lave sådan en, i denne uge er der Copenhagen Sprint-tilbud på 2 bananer, altså sådan noget, hvor det bliver call to action til et kommercielt. Det er vi ikke interesseret i, hverken for kan man sige, brug af toolkit, men heller ikke vores kommercielle partnere. Altså der vil vi gerne holde, at Copenhagen Sprint er en ikke-kommerciel, på den måde, rettighed. Mm. Så det skal ikke blive sådan noget call to action cirkus. Men hvis man har plakaten på sit vindue, tager et billede af det, og den så er en del af noget, man lægger på sociale medier, hvor man opfordrer til at komme og have hvis man laver et arrangement eller andet, så er det jo en rigtig smart måde, tænker jeg, at bruge det på, hvor at det er helt inden for skiven. Et spørgsmål i en lidt anden kategori. Toolkit, de materialer, der indgår. Er der tænkt afspærring diverse steder på ruten, og toolkittet lavet til altså at kunne vises der? Så kommer der til på afspærringerne at være pyntet op? Ja. Det korte svar er ja. Altså der vil jo være, vi spærrer rigtig meget af ruten af, særligt inde i København. Der vil på de fleste af hegnene være hvad skal man sige, branding på. Noget af det vil være Copenhagen Sprint, noget af det vil være kommercielle partnere, andet vil være de her offentlige partnere, som blev nævnt i starten.
Der vil også være enkelte med den internationale cykelunion, og der er nogle ting, vi skal overholde der. Men så toolkittet, og det var også det, jeg prøvede at sige tidligere, at man taler jo, hvad kan man sige, man taber ind i en fest, der allerede findes, fordi den skal vi nok sørge for bliver skudt i gang. Både op til, men også under løbet. Og det er sådan lidt rollefordeling her, kan man sige. Og som jeg også prøvede at komme ind på, så er det jo et supplement til alt det, som Tobias forklarer om her, og det vi laver i Københavns Kommune, og som omegnskommunerne forhåbentlig også gør, med kampagner for eksempel i vores tilfælde cykelfestivalen og cykelfolkeløbet, og trafikinfo, hvor det er smart at stå, og hvor det ikke er så smart at stå. Så på den måde, så er det her et supplement, som vi håber, så mange som muligt vil tage del i og hjælpe til at skabe den her fest. Præcis som man gjorde under turstarten i 2022. Et spørgsmål til de sociale medier. Hvordan kan man dele på digitale platforme, og kan man få et logo, som man kan dele på SoMe? Det er jo lige præcis, at hvis vi skal være sådan good cop, bad cop, så er jeg jo bad cop, som sætter lidt nogle begrænsninger. Men som Tine lige var inde på, altså det her det er jo fysiske elementer, som vi lægger ud til benyttelse her. Eller hvis du så tager og printer det og sætter det op som plakater i din butik eller andre steder og tager et billede af det, det billede er jo så et digitalt billede, du kan bruge på alle mulige måder. Vi er bare ikke vilde med, at du går ind og redigerer i selve materialet. Nej. Vi er ikke vilde med, at du går ud og begynder at prøve at tage en hvad skal man kalde det, en position som værende en partner med os. Fordi det er der altså nogle stykker, der er, og det er de betalt for. Og hvis vi også, det er jo også bare for at sige, hvis det her det skal være et løb, der netop skal leve i de næste 100 år, hvis vi gerne vil skabe en ny klassiker, så er vi nødt til at prøve at tænke en lille smule kommercielt her, i forhold til, at man rent faktisk får nogle rettigheder, som andre ikke får, når man er kommerciel partner, officiel partner. Og der har vi jo så Skoda, Rockwool, Faxe Kondi eller Royal Unibrew og en tysk supermarkedskæde, der er skrevet under på, så jeg kan egentlig godt sige det nu, at det bliver Lidl, som også er med. Fantastisk. Det var breaking. Det var breaking, ja. Ja. De har også nogle dejlige ratler, kan jeg underholde. Og de er meget, meget stærke i cykelsport, vil jeg så også sige. Og vi har jo også brug for i Københavns Kommune og nogle af de andre nationale partnere at kommunikere officielt, som ikke skal blandes med privatpersoner og borgers eventuelle egne personlige budskaber. Så derfor er der ligesom lidt skillelinjer mellem, hvad man må og hvad man ikke må. Selvfølgelig. Så alle er velkommen til festen, alle kan bidrage til festen, men der er også nogle andre hensyn, så tænk jer nu om. Det er jo... ja. Men i forhold til rigtig, rigtig mange andre sportevents, så er det enormt åbent, og det er enormt, det er en enormt vigtig del af det, at vi tror på, at jo flere der er med, jo større bliver værdien også for de kommercielle partnere, som så har indgået en aftale med selskabet, fordi så har du hele basen med, du har hele oplandet med, så det er jo det, som er hele formålet med toolkittet, for ellers så kunne vi jo bare lave et sponsorkit. Det er jo det, vi ikke har gjort her. Det har vi lavet et toolkit, og det er jo for at få bredden med, og man er ikke en kommerciel partner, men man er byens partner, eller man er en af de andre kommunes partnere, tænker jeg, de har den helt samme tilgang. Så for os, så er det en kæmpe værdi, jo flere af vores partnere i byen, værser, virksomheder, organisationer, foreninger, der har følt, at det her, det kunne de blive en del af, og det kunne de faktisk gøre, uden at det var et kæmpe ressourcetræk for dem, og de kunne tabe ind i noget, hvor de netop kunne se, jamen hold da op, der er en stor fortælling, der bliver udfoldet, og jeg kan være en lille positiv del af den, så byen låner lidt af mit brand, og jeg låner lidt af byens brand, og sammen låner vi af Copenhagen Sprints brand. Men det er selvfølgelig uden, at man har overtrådt nogle retningslinjer, og det er ikke, man skal ikke tage et billede og bruge det til en tilbudsavis, det er vel også det, der bliver sagt her, men man er en del af det her løb i det øjeblik, man vælger at være positivt en del af værtskabet, fordi det er den idé, det hele bygger på. Jeg synes, det virker meget åbent og inkluderende, og det er jo herligt. Hvis man skulle være i tvivl, er der et eller andet sted, hvor man kan orientere sig? Kan jeg gå ind på hjemmesiden? Har I noget stående på jeres hjemmeside? Ja, det har vi. Ja. Der har vi en FAQ, man kan orientere sig i. Perfekt. Så kan vi jo bevæge sig derind. Nu skal I lige se hernede. Hvornår offentliggøres, det er Simon, der spørger, et samlet overblik over de supplerende arrangementer. Registreres de ting? Altså har I sådan et katalog? Kan jeg gå ind på en hjemmeside og så klikke Roskilde, Haraldsborgvej 35, limonadesalg?
Eller hvordan? Den er meget specifik. Den sætter jeg straks over til Tobias. Der er jo en hjemmeside, og der vil være, og der er en eventoversigt, hvor du for eksempel kan se, hvor hæppezonerne er osv. Så vil der jo være et kort, i hvert fald for København, som ret detaljeret jo også vil vise i forhold til afspærringer og sluser osv., som jo også er enormt vigtigt. Og så tænker jeg, at vi jo ikke er i mål, og vi skal jo også udvikle os over de 3 år. Jeg har da et håb om, at der er et sted, hvor man også kan få lov til at dele, hvis man har lavet nogle fede ting og lægger billeder op, og sådan, så det ligesom bliver sådan en mosaik af Copenhagen Sprint oplevelser. Men der tænker jeg da også, at vi skal udvikle det hen over årene til, hvad er den moderne eventkalender? Fordi nogle gange har vi også lavet et stort arbejde med noget, og så kan vi se, at det ikke har fået vældig meget trafik. Så det er jo også en eller anden måde at finde, hvordan skal traditionen for det her løb være, for det her værtskab. Det glæder vi os meget til. Så alle input der er virkelig velkomne omkring, hvordan folk helst ser det. Men jo mere positiv larm man laver, jo mere opmærksomhed skal man da have. Så det handler jo om, at vi bliver gode til at være ude og dokumentere alle de små fester rundt omkring, og at vi gør det så godt som muligt i forhold til os før at vise, at de finder sted og kan guide folk hen til sjove oplevelser i byen. Og i resten af landet. Jeg vil bare sige, at vi har allerede et rigtig godt samarbejde med de øvrige 9 gennemkørselskommuner, som alle har ligesom selvfølgelig lidt forskelligt, men nogle har virkelig allerede taget meget, meget stor del i Copenhagen Sprint og fundet på alle mulige spændende ting. Så de enkelte kommuner, hvis man nu sagde du selv den der, hvis du lavede dit egen lille event, den kan jo blive rigtig stor, men der vil jeg, hvis jeg så var dig, så vil jeg, at du rakte ud til Roskilde Kommune og sagde, jeg laver det her, fordi så er det Roskilde, der samler for, hvad der sker i Roskilde. Vi prøver også at samle så meget ind på vores site som muligt, men der vil vi altid linke videre til de enkelte kommuner, så de kan holde det sådan helt snorlige opdateret. Så man skal sådan række ud til sin egen lokale kommune, og så skal de nok hjælpe med at få det videreformidlet. Og som Tine nævnte, så er det her jo første år, Copenhagen Sprint bliver afviklet, og med hensyn til toolkittet, så har vi jo også, vi har jo lavet det med de produkter nu, som virkede under Grand Depart i 22, men vi er jo som sagt også åbne for feedback på, hvis der var noget, der manglede i år, så kan vi jo sagtens tage det med næste år og udvikle toolkittet til de efterfølgende år. Det er dynamisk. Det kan forbedres. Fantastisk. Vi har egentlig et lille kvarter tilbage. Jeg tænker, vi er kommet rigtig godt omkring det meste. Så jeg tænker egentlig umiddelbart, der sker ikke så meget. Det passer ikke. Vi har lige et par små spørgsmål tilbage i chatten, og så tror jeg runder af og siger tak for i dag og god tirsdag. Kan man komme med på den hjemmeside eventkalender, så folk kan se, at de for eksempel kan komme forbi os på Hostel og købe kolde drikkevarer? Jamen, det kan man jo godt. Det var det, jeg prøvede at sige før, at vi laver en eventkalender, og den vil blive løbende opdateret, og den vil selvfølgelig tage udgangspunkt i nogle lidt større ting. I det øjeblik, at det er nu ved jeg ikke lige, hvad det her gik på præcis, men i det øjeblik, det er en lille nichet ting, at du står og sælger limonade nede på hjørnet, så vil jeg hellere prøve at gøre det lokalt og orientere sig hen imod sin kommune, fordi vi kommer til at sende folk rundt på ruten, kan man sige, når man går ind via os. Så jeg vil bede brugerne om at komme ind på copenhagensprint.com, derfra orientere sig, og så vil der også være en eventkalender, og derfra vil man også kunne blive skudt videre ud til lokale arrangementer. Det er måden at gøre det på. Fantastisk. Et sidste spørgsmål, og det handler om afspærring uden for København. Så det er nok dig, Tobias. Er ruten uden for København spærret af hele dagen, eller sker det i timerne op til de steder, hvor rytterne passerer forbi? Ja, det er en såkaldt dynamisk afspærring, så der kører sådan set en politieskorte foran og bag ved rytterne, og der spærrer den af cirka en time foran. Så det vil sige, at vi er overhovedet ikke spærret af hele dagen, men cirka en time før rytterne kommer, bliver der lukket ned. Så kommer rytterne, og så bliver der åbnet op cirka 10 minutter efter, de er væk. Så det er sådan, man skal regne med sådan en tommelfingerregel, 1,5 times afspærring, der kører afsted. I kan ikke se, at jeg gør sådan her med hænderne. Fantastisk. Ja. Det er godt. Jamen, tak. Det er jo også meget fleksibelt derude, så er man forberedt på det. Chatten er tom. Jeg kigger over i kamera 2, tror jeg det er, for at runde af. Tusind tak til jer i studiet. Det har været rigtig godt. Tusind tak til jer, der har set med derude.
På skærmen et eller andet sted, tror jeg, der skulle være et link, eller så kommer det i hvert fald der. Gå ind på hjemmesiden. Toolkit er online. Jeg tror også, linket bliver smidt i chatten, hvis Line ude i teknikken sørger for det. Nogle nikker derude, så det skulle ske. Vi skaber dansk cykelhistorie i 2025. Vi bygger et løb op fra bunden af international klasse. Det skal vi alle sammen bidrage til. Det skal I også bidrage til. Så kast ind i festen, det vi også gør herfra. Kan I have en rigtig dejlig tirsdag. Tak for det. Hej.